Så det var det der, man ved ikke, om man skal tage mascara på, eller hvad man skal. Nå, men hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag skal jeg til byen, fordi jeg skal bytte nogle julegaver med min rigtig gode veninde Aya. Og bagefter så skal jeg ind og se movie. Og jeg skal også i biografen med min veninde Ellen, fordi jeg har sådan en gavekort, jeg fik til min konfirmation for sådan to personer med sådan popcorn og sodavand og sådan noget. Så vi skal ind og se den film, der hedder En frygtelig kvinde, ind i Dagmar-biografen. Det er sådan en rigtig gammel biograf, og jeg kender den fra Anja og Victor-filmene. Så synes jeg egentlig bare, at I skal følge med. Det skal nok blive en skøn dag. Klokken den er lidt i 12. Okay, så jeg tænker, jeg lige vil vise mit outfit of the day. Mit outfit, det består af... Start from the bottom. Mit outfit, det består af de her mega fede sneakers, som jeg købte til mig selv. Sådan lidt i halv julegave. Og de får Fila. Så har jeg mine bukser her, og det er de her vold fede, sådan der sandfarvede-agtige bukser. Og de er fra Acne Studios. Mine sådan der hvide, lidt oversized sweater er fra H&M. Så har jeg min fede leopardjakke. Og den fik jeg op til et PR-bureau, så jeg er ikke helt sikker, hvor derfra. Jeg tror, der er fra Sparks eller noget lignende. Det er sådan sidste collection, så den findes ikke længere sådan. Mine solbriller er fra Celine. Også nogle, jeg gav mig selv julegave. Og min taske fik jeg julegave, og det er de der Nuno, tror jeg, man siger. Jeg har nogle forskellige smykker her. Den her fik jeg, da jeg blev døbt. Den her fik jeg, da jeg blev konfirmeret. Og den her kæden er fra Månesten, og den her sådan der vedhæng er fra Bybeen. Og jeg synes, det er vildt fedt, når man ligesom har lidt sådan flere halskæder. Så har jeg nogle ringe fra Gabber, Jane König, Månesten og Gabber igen. Og mine øreringe, de er også fra Månesten, og de der, det var bare dem, jeg fik skudt i. Ja, så har jeg sådan en her, den er bare fra piercingforretningen. Jo, gud ja, og så mit ur, det er fra Daniel Wellington, og det fik jeg i julegave af dem. Så ja, det er mit outfit. Jeg synes selv, at det er voldt fedt i dag, og nu skal der blive taget outfitbilledet til Insta. Lige nu har jeg lige ses med Aya. Vi går egentlig bare lidt rundt. Jeg skal lige få byttet nogle julegaver heroppe af. Og så skal vi bare hygge lidt rundt. Vi er lige hoppet ind i magasin, og vi er sådan der på jagt efter nogle bademorgenkåber. Ja, bademorgenkåber. Vi kan ikke finde nogen, fordi det er så stort. Ja, jeg ved det. Altså, vi skal lige spørge en eller anden. Tøjet, så skal jeg lige vlogge. Så lige nu sidder vi inde i høje prøverum, og ej, jeg har fundet en masse flotte ting. Yes, der skal vi bare prøve. Yes. Vi har været inde i Zara, og der fandt vi ikke noget. Men nu skal vi lige op i 7-Eleven, fordi jeg skal lige have to pølsehår. Skal vi egentlig bare på Ilum Rooftop, tænker vi. Jeg lige mødtes med Ellen. Ja, nu skal du være på, Ellen. Og vi står lige foran Dagmar. Vi bare går ind og... Ja, ja, hun skal også lige vlogge. Må jeg godt sige det? Ellen vlogger også lidt. Vi har lige været inde og se filmen. Jeg synes, den var rigtig, rigtig god. Hvad synes du? Ej, jeg synes, den var en lille smule kedelig. Det var meget sjovt. Det var meget sjovt. Altså, jeg kunne rigtig godt lide den. Og det var faktisk første gang, vi begge to var inde i Dagmar og Bio. Ej, der er virkelig dårligt lys herinde. Nå, vi sidder inde på, Starbucks, og jeg er i gang med at vise alle sådan lidt, hvordan man sådan starter en kanal, eller sådan med thumbnail og alt det der. Så selvfølgelig vil jeg hjælpe. Okay, overvej lige, hvor flot Tivoli er. Og der er flammer. Ja. Vi har lige siddet inde på Starbucks, men de lukkede nu her kl. 7. Så vi går bare lige ind på Espresso House, og... Men kan det være, de også lukker kl. 7? Det håber jeg da ikke. Det var altså også et mærkeligt Starbucks. Ikke anbefales. Ja.
Jeg ved ikke, hvad der sker. Nå, vi har så... Nu står der ikke nogen videoer. Hvorfor har det brændet hele dagen? Vi har siddet her i større en time nu, og også inde på Starbucks. Det virker bare ikke. Klokken er 9 i hvert fald. Fuck, jeg kan sgu da ikke forsvinde. Vi har fået sat hele Ellens kanal op. Så nu er jeg lige kommet hjem, og ja, jeg tænker, at jeg bare lige vil vise jer, hvad jeg fik købt i dag. Det var sådan kun tre ting, men sådan stadigvæk. Jeg fik købt sådan en top. Okay, den er meget våd, men det er ting til nytår, ikke? Det er den her, hvis jeg lige kan finde ud af det. Det er den her top, og den har jeg købt ind i H&M, men bare roligt, fordi at jeg fandt verdens flotteste blazer inde i Monki. Og jeg har faktisk også et par bukser, som er samme materiale og samme mønster, så det er sådan lidt et sæt, jeg har nu. Jeg sværger, den er så blød, og det er bare sådan, og måske har jeg set på min Insta, jeg allerede har en blazer, men den her, den er bare meget flottere. Den sidder også meget bedre. Jeg købte den i en medium, så den er altså sådan lidt oversized og sådan lidt lækker. Og så elsker jeg bare sådan, at den er så sådan basic. Jeg overvejer det til nytår at have det samme outfit på, som jeg allerede har set på min Insta, fordi at det var bare sådan lidt goals. Så ja. Og så fandt jeg endelig en badkåbe, morgenkåbe. Og det er bare sådan en helt hvid en. Jeg fandt den op der ved Illum. Du ved, ved sådan det gamle original coffee, altså det der altid har været der, sådan tæt på der, hvor der er sådan en masse wellness og duftepinde og duftelys, og så var der lige de her, og de er bare 50% seriøst, så skynd jer. Sunday bathrobe. Og så ved jeg egentlig godt sådan der, at jeg ikke har uploadet særlig tit, nu hvor det begynder at blive vinter, men det er fordi, jeg har været sådan lidt vinterdeprimeret, eller hvad man siger. Og det er fordi, det bare har været rigtig, rigtig mørkt, og jeg elsker at filme i dagslys, altså sådan naturligt lys. Det har det bare ikke været, fordi... Det har været lys, mens jeg har været i skole, så det er virkelig noget. Men jeg synes faktisk, at den her vlog, den er faktisk rigtig sådan der tilfreds med. Så jeg tror bare, jeg kommer til at vlogge noget mere, sådan nu hvor det er vinter. Og så ellers, så vil jeg bare lige sige, at der sker sindssygt meget. Altså jeg er i gang med tre kæmpe projekter, og de falder bare lige på samme tid. Så jeg føler, at jeg laver YouTube-relateret hver dag, eller det gør jeg. Men virkelig glæder jeg sindssygt meget til maj måned. Altså, det bliver min måned. Det er sindssygt, der virkelig får jeg et boost i min karriere, og det glæder jeg mig til. Men ja, det skal jeg bare glæde jer til, fordi jeg er i gang med, det bliver så spændende. Jeg kan ikke vente. Og ja, så hvis I gerne vil se mere fra mig af, så husk at følge med på min Instagram og med på min Snapchat, fordi at der uploader jeg, eller sådan ligger noget ud, eller opdaterer, det er et godt ord. Der opdaterer jeg i hvert fald hver dag, så hvis I gerne vil se noget fra mig hver dag, så følg med der, og så virker det i hvert fald ikke til, at jeg er død. Så ellers så synes jeg så, ellers så håber jeg bare, at I har det godt, indtil alle mine nye fremtidsvideoer. Så ja, vi ses. Hej hej.